Velkommen til støv.dk. Jeg vil gerne præsentere jer for vores fantastiske Electrolux Clean 600 EB 61C2 DBF støvsuger. Denne støvsuger er ikke bare en almindelig støvsuger, det er en investering i et renere, sundere og mere komfortabelt hjem. Forestil dig en støvsuger med en kraftfuld 850 watt motor, der sikrer, at selv de mindste støvpartikler fjernes effektivt. Takket være DOS Magnet Silent mundstykket kan du nyde en grundig rengøring uden at blive generet af høje lyde, perfekt til dem, der ønsker at holde støjniveauet nede i hjemmet. Med det vaskbare hygiejnefilter E12 er denne støvsuger ideel for allergikere, da den effektivt fanger støv og allergener og sikrer, at luften i dit hjem forbliver ren og frisk. Og med en rækkevidde på 12 meter kan du let rengøre store områder uden at skulle skifte stikkontakt konstant. Electrolux Clean 600 EB 61C2 DBF er designet med brugervenlighed i tankerne. Den har automatisk ledningsoprul, et teleskoprør og et praktisk bærehåndtag, hvilket gør den let at manøvrere og opbevare. Den store støvpose betyder færre skift, så du kan fokusere på rengøringen uden afbrydelser. Så hvorfor vælge Electrolux Clean 600 EB 61C2 DBF? Fordi det er mere end bare en støvsuger, det er en løsning, der kombinerer kraft, stilhed, hygiejne og brugervenlighed. Gør rengøringen til en leg og oplev den forskel, en kvalitetsstøvsuger kan gøre. Gør din rengøringsrutine smartere og mere effektiv med Electrolux Clean 600 EB 61C2 DBF. Klik på linket og køb din nye støvsuger i dag på stov.dk. Tak fordi I kiggede med.